I har lige mødt Hero. Hero er 2 år gammel, han er her i 8 dages træning. Hvorfor er han det? Det er han, fordi at han har de issues, som de fleste af jer har derude. Han er ivrig. Han er ikke sur på hunden, skal det lige siges. Han er ivrig. Han var, der er et menneske, jeg skal hen og lege med dig. Eller hen og sige hej. Det vil sige, så trækker han jo så et ondt hår. Ikke? Han trækker jo også bare generelt på turen, når de går tur. Der er en hund, der er en anden hund, så man kan ikke bare gå forbi en anden hund. Så tager han også, der er en anden hund, jeg skal skynde mig derhen. Jeg er lige før ham i går, og skal til at arbejde med ham i de her 8 dage, og det er jo fantastisk. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer lidt om, at hvad er det for nogle 6 ting, at jeg egentlig starter med at lave med alle hunde. I kan gøre det samme. Nu fortæller jeg jer, hvad det er for 6 ting, at han skal igennem, som alle andre hunde også kommer igennem. Jeg har gjort det med flere tusind hunde, og flere hundrede af dem har jeg jo vist inde på vores VIP, og der kan du selv se i detaljer, hvordan du kan gøre det, hvordan du selv kan lave de her 6 ting. Fordi hvis de her 6 ting lige er på plads, så kan du kommunikere med din hund, og kan du kommunikere med din hund, så har I også mulighed for at tale sammen. Og det vil sige, fortæl hinanden, hey, jeg vil det her, og jeg vil det her, og i det her billede vil jeg have det her. Godt så. Den første ting, at en hund den skal lære, det er at sidde her ved siden af mig. Nu har Hero jo så valgt at lægge sig ned, og det er lige så fint, bare at man er i ro. Og I kan se, jeg holder ham jo egentlig kort. Han er ikke stram, overhovedet ikke. Jeg holder ham egentlig bare kort, ellers så vil jeg stå op og holde ham på samme måde. Men ikke i stram snor, men i kort snor. Ikke? Så han skal altså lære, at det kan betale sig at sidde her ved siden af mig og lave ingenting. Nummer 2. Så skal han lære target. Target er, hvor vi tager hånden frem, og hunden den skal dutte på hænderne her. Target skal vi bruge til alt. Til alt. Alle øvelser bruger vi target til. Altså de efterfølgende. Så det var 2 ting. Derefter, så skal han lære egentlig øjenkontakt. Altså, at han skal lære, og det gør vi med nogle forskellige ting, vi holder godbiden ude og sådan noget. Det kan I se inde på vores VIP, hvordan vi gør. Så han skal kigge op på mig, kigge mig i øjnene, og der får han så det, han gerne vil have, det han ønsker. Så det kan altså betale sig at kigge mig op i øjnene. Alting bliver sat i gang, måske, hvis jeg kigger Henrik eller min mor eller far op i øjnene. Så er det det. Nu er han lige utålmodig, så nu tager jeg ham lige og siger, kom, sæt dig. Og bliv. Sådan. Så det er den 3. ting, det er kontakten. Den 4. ting, og nu, han er jo utålmodig, fordi han er jo ikke, vi træner jo rent faktisk lige nu, men han er utålmodig, så jeg er piv, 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 men det er altså ikke noget, der hedder egentlig vente, det er derfor, han skal lære den her med egentlig bare være der. Den 4. ting, så skal han lære at følge efter mig, så det vil sige, det nytter jo ikke noget, at der, han går derude, og det er mig, der følger efter ham, det er ham, der skal følge efter mig, og der stikker jeg altså af for hunden, og det viser jeg også inde på VIP'en, hvordan er jeg egentlig etableret det her. Og ud af det bagefter, så skal han lære at gå pænt ved siden af. Og det er altså nummer 5 ting, at det er, at han så lærer at gå pænt ved siden af. Og det er sådan, vi får det til at fungere. Og til aller sidst, så skal han lære at blive. Lige nu bliver han jo, men han skal jo blive, når jeg går væk. Så han skal lære kommandoen blive, ikke? Eller vent. Du kan bruge nøjagtigt det ord, du gerne vil. Og til alt det her, der bruger jeg jo nogle forskellige kommunikationsmidler. Jeg bruger selvfølgelig, som I kan se her, så bruger jeg selvfølgelig nogle godbidder, som det her. Nu giver jeg ham en nu, for at belønne ham for, at tak fordi du sidder der, det er rigtig dejligt. Jeg gør ikke så meget ved det. Det eneste, at jeg kunne finde på at gøre ved det, jeg sidder ikke og siger dygtig og alle mulige andre ting, det kan jeg forklare en anden video om, hvorfor jeg ikke gør. Men det jeg gør, det er, nu kommer der et blad der, ikke? Det jeg gør, det er, at jeg siger klik. Jeg klikker den, og det er ikke klikkertræning, som man lærer på klikkerkursus. Det er ikke sådan. Men det kan jeg også se ind på VIP'en, hvordan jeg bruger klikkerne. På den måde, så sammensætter vi nogle lyde og nogle håndbevægelser. Og vores ben også for den sags skyld. Og på den måde, der kan vi begynde at kommunikere med hunden. Så du skal bare lave de her 6 ting. Så kan du alt med din hund, så holder den op med at trække. Den kloge kan jo egentlig sige, ja Henrik, du nævnte kun 6 ting. Hvad med indkald? Min hund kan ikke komme på indkald. Nej, ved du hvorfor? Fordi den ikke kan de 6 ting her. Hvis den kunne de 6 ting her, så gider den faktisk ikke at være væk fra dig. Så har den faktisk lyst til at være sammen med dig. Og det er det. Når alt det her er etableret, det gør jeg jo. I kan jo se, jeg sidder herinde i mit fyrrum, og I kan høre, pillerne kører over i pillefyret. 2 sekunder, der rejste han sig. Så siger jeg lige, at han skal sætte sig igen. Du kan se, at han hopper også op. Det gider vi heller ikke have. Hen med ned igen. Sidde, blive og være. Og så er det. Og der skal jeg ikke belønne ham nu, vel? Fordi så tror jeg, at han er blevet belønnet for at
nu for at tage poten her op på mit på min hånd, ikke? Eller på mit ben. Men jeg har gjort det herinde i et lukket rum. Der er tre vægge her, en der og en bag ved mig. Det vil sige, der er ikke nogen forstyrrelser her bagved. Der kan kun komme forstyrrelser derude. Men i og med at jeg har fjernet alle hunde, inklusive min egen, så er der ikke noget. Der er ingen stimuli. Og det er der du skal starte. Du skal simpelthen starte, når der ingen stimuli er. Og så igen. Hvordan kan jeg så komme videre på gåturen? Prøv at, det er alt for hurtigt. Lad være med alt det. Lav det her. Kan du lave de her seks forskellige øvelser? Her, uden stimuli. Derhenne, uden stimuli. Ind i haven, uden stimuli. Og alle mulige andre steder, uden stimuli. Så får I det etableret så stærkt. Nu kan se, nu er nødt til lige at rejse mig op. Fordi han er rejser. Han er jo rolig, men han skal jo egentlig sidde ved siden af mig. Sæt. Godt, bliv. Så jeg rejser mig lige og stiller mig ved siden af ham. Sådan. Sådan der. Det er det, jeg gerne vil have. Værsgo. Og holder ham kort i snoren, uden at den er, uden at den er i tryk. Ikke? Det er rigtig vigtigt, fordi der er ikke noget læring i at være i tryk i en hund. Altså, så lærer den bare, at det er okay at trække, og det gider vi jo ikke. Så når du er færdig, bliv. Når du er færdig med alt det her uden stimuli, så kan vi til at lave nøjagtigt de samme seks øvelser. Lad os sige, vi har gjort det 10 steder. Og så begynder vi at skrue op for stimuli, altså en lille smule, op på 1. Tag det som en volumenknap fra 1 op til 10. Ikke? Så skruer vi lidt op for stimuli og siger, åh, der kommer et menneske. Så skal det menneske så stille og roligt kunne komme hen til os, og der skal hunden så kunne trække de her ting op af hatten. Altså det her med, at du lige skal sidde. Skal de sidde og lave et par takkeskat? Det kan faktisk betale sig at kigge på mig. Hvis du sidder og gør det, så kan du få lov at komme hen og hilse på mennesket. Og hvordan skal du så hilse på mennesket, det er at sidde ned foran den. Og det kan betale sig, fordi det er også en del af øvelserne, når det er, vi går og laver de her ting. Og på den måde, så laver du det de 10 steder. Med den øvelse med mennesket, for eksempel, kom hen, hvordan skal jeg møde mennesket, så gør du det med en hund. Altså, hvordan møder jeg en anden hund? Egentlig er jeg ligeglad med den og siger, jeg vil egentlig gerne lege med den. Men hvordan skal det se ud, inden jeg får lov at lege med den, hvis ikke det skal se sådan her ud? Så det er alt det, vi viser inde på via alpinen, og det er alt det, som Hero her, han skal igennem. Og derefter, så kan vi så belønne ham. Han er en jagthund, så kan vi belønne ham med jagten derefter. Når først alt det her er etableret, så kan vi belønne ham for at være jagthund. Og så kan han få lov at fange mus, og han kan få lov at lave spor, og han kan få lov at gå med på jagt. Nå, det kan I jo også se inde på vores VIP, hvordan vi har jagttræning derinde. Det er Gitte Østergaard, der egentlig viser hele jagten fra starten af og hele vejen igennem, hvordan har hun trænet sine hunde oppe, FT Springer Spaniels, til at komme med på jagt. Og det er meget af det samme af det, hun gør her også. Men det er det, vi skal, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og I andre, i mellemtiden, I kan jo gå ind og se på VIP'en, hvordan I selv kan gøre det, fordi det er derinde, at jeg viser alle tricksene i teknikkerne, så gør jeg sådan, så gør jeg sådan, forklar det i detaljer. Og jeg kan røbe over for jer, at hvis I ser de 10 grundregler, og I går ind og følger noget valpetræning, en der hedder Sandy, hvad har jeg gjort fra hun er 8 uger til 14 uger? Prøv at høre, så er I allerede langt. Jeg siger ikke, at I kan gøre det lige så hurtigt, som jeg kan. Jeg gør det jo hver dag, husk det. Så derfor skulle I også have en eller anden erfaring med det. Men I kan gøre det. Ikke lige så hurtigt, men det kan lade sig give sig for jer. Så god træning, sagde jeg andre. Nu vil jeg starte med at rejse mig op og begynde at arbejde lidt med Hero. Og så kan I andre træne videre med jeres. Godt dreng. Sådan det er. Godt dreng.